og velkommen til Nice Choice. Nice Choice er vores nye princip og vores nye idé til, hvordan man kan forklare de unge noget om demokrati og valg og politik. Nice Choice, der starter vi altid lige med en sjov lille stribe her. Her det er The Lord of the Betalingsring, Willy Gandalf, som lige møder Helle herovre. Willy Gandalf meets Hell. Giv mig så den betalingsring. Ja. Det tror jeg vist kun er sjovt, hvis man kender Ringenes Herre. Men sådan en starter vi altid lige op med. Nu begynder det at blive lidt mere seriøst. De har her i Danmark magtens tredeling. Magtens tredeling består af den lovgivende magt, den udøvende magt og den dømmende magt. Den lovgivende magt, det er vores Folketing. Den udøvende magt, det er regeringen. Og den dømmende magt, domstolene. Kan I lidt fornemme det? Den lovgivende magt, det er dem, der kommer med nogle love og nogle idéer og sådan noget, det er Folketinget. Den udøvende, altså dem, som kan udøve det, dem, som kan få det til at ske, det er regeringen. Og så har vi den dømmende magt. Dem, som holder øje med, om vi lever det ud, og dem, som dømmer os og er vores små politibetjente, det er domstolen. Vi hører også tit om den fjerde statsmagt, og det er medierne. Den fjerde statsmagt, den har aldrig været så stor, som den er for tiden, fordi medierne har så meget at sige i vores hverdag, og de påvirker vores regering, vores folketing og vores domstol rigtig, rigtig meget. På en måde kan man sige, at det er lidt skræmmende, hvor meget den fjerde statsmagt har lov til at sige. Her har jeg lige et eksempel på 2 politiske systemer. Det her over det er Danmark. Det synes jeg, vi skal gribe fat i først. I Danmark, der har vi vælgerne. Det er alle os. Når vi stemmer, så vælger vi ind til Folketinget. Folketinget vælger så regeringen. Så vi kan se, så der ligesom ikke en direkte pil hele vejen op igennem. Det er fordi, vi vælger de mennesker, som skal vælge for os at vælge regeringen. Som selvfølgelig er dem, der bestemmer og vælger i Danmark. I USA der ser det lidt anderledes ud. Der har vi nogle vælgere, som vælger ind til det, som hedder kongressen. Det svarer til vores Folketing. Kongressen er delt op i senatet og i repræsentanternes hus. En anden ting, der er anderledes, det er, at vælgerne de vælger præsidenten. De lader det ikke køre op af at sige, at kongressen vælger regeringen, og regeringen vælger præsidenten. Vælgerne de går udenom, og de vælger præsidenten, som vælger regeringen. Det herovre, det er parlamentarisme, og det herovre, det er præsidentialisme. Det er forskellen. Herovre er det præsidenten, der vinder, eller der bestemmer. Og herovre, der er det regeringen, der bestemmer. Man kan spørge sig selv, hvad der er bedst. På en måde vil man jo sige, at det her det ser egentlig meget pænt ud. Vælgerne bestemmer selv præsidenten, for de bestemmer selv, hvem der bestemmer i deres land. Hvorimod i Danmark, der vælger vi nogen ind, som skal vælge for os. Her har vi Islands model. Det er det der med, når vi skal have et lovforslag. Så kommer der noget input ind her. Vi skal forestille os sådan en maskine om noget krav og noget støtte, som kommer ind til styret og fællesskabet. Så kommer det ind til det politiske system, hvor der rigtig gerne skulle komme noget afgørelse om fordeling af værdier i bred forstand. Der skulle komme noget ud. For eksempel kan man sige, at vi måske putter et forslag, nogen der har fået en idé om et lovforslag. Så kommer man igennem alle de her små maskiner herinde, og det skulle rigtig gerne komme ud som en ny lov. Der er 3 styreformer. 3 forskellige politiske styreformer. Vi har demokrati, og vi har autokrati, og vi har teokrati. Demokrati, det er det, vi kender fra Danmark af. Demokrati det er meget gammelt og stammer helt ned fra Grækenland af. Det er meget gammelt. Det der er med demokrati, det er, at der er en pil, der kører hver sin vej. Der er ligesom dialog. Der er dialog mellem magthaverne, dem som vi har valgt, og der er dialog mellem magthaverne og folket. Så har vi autokrati. Der er der kun en pil nedad. Det er en magthaverne, et selvvalgt eller udpeget. Det er det, som vi vil kalde diktatur. Der er kun pil nedad, der bliver sendt ordre, og der er ligesom ikke nogen input fra folket af. Det bliver bare sendt nedad. Teokrati, det er også noget, hvor pilen kører nedad. Der har vi Gud for oven, og vi har magthaverne, som nogle steder er udpeget af Gud, og vi har folket. Ja. Nice Choice slutter vi altid lige af med et citat. Det kan være sjovt, eller det kan være lærerligt. Her har vi et citat fra en DF-annonce under valget
Det er Morten Dreyer, han er folketingskandidat fra Dragør, som har sagt det her. Danmark kan ikke undvære et dansk folkeparti uden indflydelse. Så det kan man tænke lidt over. Vi ses næste gang i Nice Choice. Don't drop that dirk, eh? Don't drop that dirk. Don't drop that dirk, eh? Don't drop that dirk.